Den rare unge Klaas er måske lidt gammeldags. Han kom hertil som dreng, og hans lange dag er streng. Han er måske lidt stille, mens han tænker, hvad han ville. Måske have lidt succes, nu må man se, hvad der kan ske. Drømmer dagen lang. Han tænker på den dag, når skæbnen smiler til ham. Drømmer dagen væk. Han holder af at tænke, mens han ligger på en sæk. Drømme, det er skønt. Han tænker på den dag, hvor han vil blive så berømt. Og Klaas han tænker tit, at han vil blive direktør. Ja, han vil være chef og vide lige hvad han gør. Sidde roligt med en ordre bag sin egen dør. Hans navn det står for oven på den flotteste dør. Men han drømmer dagen lang. Han tænker på den dag, når skæbnen smiler til ham. Drømmer dagen væk. Han holder af at tænke, mens han hviler på en sæk. Drømme, det er skønt. Han tænker på den dag, hvor han